Her er ved fregatten Jylland i Ebeltoft har man længe gået og undret sig over, hvorfor der ved et enkelt skud mod fregatten i 1864 for præcis 150 år siden blev dræbt fire sømænd og såret fem alvorligt. Så derfor har man i anledning af det her 150 års jubilæum for slaget ved Helgoland, hvor fregatten Jylland var i søslag med et østrigsk krigsskib, simpelthen genskabt en ladeport, stor del af skibssiden ud for kanonhul nummer 9, hvor det her famøse østrigske skud slog de her fire sømænd ihjel og sårede fem. Man gjorde det, at man transporterede en af de her 2,5 tons store kanoner til hærens kampskole i Oksbøl ved Esbjerg og prøveskød nogle af de oprindelige 13 kilos kanonkugler på den her skibsside. Rekonstruktion på 90 meters afstand, som svarer meget godt til den afstand, der blev fyret af for 150 år siden. Og vi har fået fat i nogle slow motion optagelser af den her prøveskydning, som vi skal se her. Fregatten Jylland er verdens længste træskib. Og jeg sprøger om på bagsiden af den her prøveskydningsskibsside for at se, om vi kan komme lidt tættere på, hvad der slog de her mennesker ihjel, og hvad der lemlæstede dem. På forsiden er det jo sådan nogle relativt tilforladelige, uskyldige kanonkuglehuller, men her på bagsiden, der kan man se, at der er sket betydeligt mere. Der er simpelthen massive splinter af egetræ fra de her kanonkugler, der er gået igennem. Og det er formentlig splinterne, der har dræbt sømændene snarere end kanonkuglerne. Det er simpelthen fløjet omkring med skarpt egetræ som projektiler, der har lemlæstet og dræbt de her søfolk. Et stykke 2,5 tons 150 år gammel støbejernskanon, som blev prøveskudt. Der blev anvendt først prøvede man med 1 kilo krudt for at se, hvordan det gik med sådan en gammel sag her. Og så kørte man op på den standard krigsladningen fra den tid, som var 4 kilo krudt, parret med en 13 kilos kanonkugle af jern. Og man kan jo sammenligne med projektilet på en rifle eller en pistol, som vejer under 20 gram. Så der har virkelig været knald på. Efter en restaurering for en 10 års tid siden for 100 millioner kroner ligger fregatten Jylland i tørdok i dag. Og her ser vi kanonportene lignet op på rad og række. Og det er altså ud for kanonport nummer 9, at østrigerne lavede en fuldtræffer i 1864, som ikke på grund af kanonkuglen, men på grund af splinterne i egetræet lemlæstede fem og dræbte fire søfolk dengang. Lad os se, om vi kan finde nummer 9. Det er nummer 7 kanonport her. Og herover der kommer nummer 9. Det er lige midtskibs. Hvor sådan en kugle er banket ind i den oprindelige skibsside her.